og har en fin lille samling af mennesker her. Både familie og kollegaer, forstår jeg, du må drive folk med fra Netto, simpelthen for at få det til at strække. Og vi er jo kommet langvejs fra, men det gør vi jo gerne med her fra. Stort tillykke. Forberedt lidt ekstra. Jeg har ikke været alene om det, jeg har fået lidt hjælp fra folk, der kender dig bedre end jeg. Derhen, vi gravet så dybt, hvor det rigtig bliver godt. Det har vi sat på en let genkendelig vis. Jeg er ikke den store sangskriver, så jeg vil selv have lov at synge den for dig. Fordi at nogle af versefødderne er måske lidt uregelmæssige. Så den skal lige twistes og drejes på nogle af hjørnerne. Men det siger, jeg får ikke blues. De får ikke blues. Det er ikke blues. Men du kan få teksten her. Den er som sagt skrevet på en let genkendelig vise. Nogle af dem kender måske ikke. Jeg kender den sgu ikke før med et par. Men vi prøver det i hvert fald. Der er, som traditionen foreskriver på sådan nogle sange, 9 vers. Der er meget. Men der er også meget på den person, som der skal dækkes. Vi tager selvfølgelig nogle skolepauser også. Vi prøver. Kære Pau, her et stort tillykke. Ved 30 år, du har gjort det godt. Du er en mand uden sidestykke. Og tilmeld også umådelig flot. Vi der er samlet vil her dig hædre. Du er en ven selv når alt går sløjt. Vi vidste ikke at man kunne stable kammeratskab 2 meter højt. Kære Pau, vi er imponeret. Sikke talenter og sikken stil. Herligt selskab er garanteret. Og du går altid den ekstra mil. En bedre wingman, der findes ikke. På vej i baren mod tand og frøjt. Vi vidste ikke, man kunne stable en vodka brændert 2 meter. Nu er det trumfkort at have på hånden, når man bliver spillet et af livets pus. Har reddet bakker fra Mark den Brandert. Har reddet Andy fra en tur med bus. Tak fra de venner, du hjalp i nøden, når travet hjem var både langt og drøjt. Vi vidste ikke, man kunne stable rettidig omhu 2 meter højt. Som inviteret, man bliver aldrig skuffet. Øllet er koldt og musikken fri. De rette valg bliver altid truffet. Trods det giver naboklager lidt i ni. Men når man hentes på banegården med ghettoblaster og billig strøm, der lærer man, at man godt kan stable gæstfrihed godt 2 meter. Det var halvvejs. Skål! Jeg er gennem musik. Måske lige en lille tår til musikken. Jeg er tørstig. Musikken er tørstig. Der er mange der. Vi fortsætter. Kære Pau, jeg tror det er de færreste, der kan bestyre alt det du gør. Du er både onkel, en bror, en kæreste, og herrematrikel, inspektør. Men glem blot titler, for blot du er her, smiler folket og det er fornøjet. Hvad står der? Jeg vidste ikke, at man kunne stable socialt bevidst 2 meter høj. Du nyder fodbold, og men kun siddende. 2 yndlingshold, så vidt jeg forstår. Dit krav til disse må være beskeden. For jeg synes sjældent, du er en sejr for. Men man må give dig, du er sgu trofast. Og gul og blå helt til sidste fløjt. Jeg vidste ikke, at man kunne stable huliganisme. Kære Pau, ingen af os tøver med at klære dig en rigtig mand. For henværende pigehjerte røver, der før han sover, læser Anders Sand. Synger i badet, roder i køkkenet, og skal det rime, er han god til sløjt. Jeg vidste ikke, at man kunne slæbe et vandet hjerte 2 meter op. Men kære Pau, du forstår at nyde alt hvad livet tilbyder dig. Men
Ingen lasser vil du os byde, bortset fra øl, sprut, tobak og steg. Og vi er med dig til sidste mundfuld, foruden fros har man ikke en døj. Jeg vidste ikke, at man kunne stable livsnyderi godt 2 meter. Så kære Pau, ingen af os skruer for din færd, for dit videre liv. Med lethed knuser du alt, der truer, og hænger vanskeligheder på stativ. Med dig som skipper på livets skude, kan vi ombord trygt spise vor beskøjt. Og du har lært os, hvordan man stabler Pau-Trolle Ramstrup 2 meter. Hvilken højmand om at sætte sig ned og resten af os rejse op. Og så tag 3 store hurra for Pau. Handling lille. Hip hip. Hurra! Hip hip. Hurra! Hip hip. Hurra! Godt bare så længe med det på. Godt.